aften. God aften. Sovjetunionen og Tjekkoslovakiet nåede i dag til enighed om den traktat, der skal være det juridiske grundlag for de sovjetiske besættelsestroppers. God aften. Store skovområder herhjemme er bogstaveligt talt jævnet med jorden. God aften. Det er usikkert, om regeringen vil blive siddende, og vi har i den anledning løjet stemningen på Christiansborg. Egyptens udenrigsminister Boutros Ghali opfordrede i København i dag til, at EF-landene går aktivt ind i arbejdet med at skabe varig fred i Mellemøsten. Forfatteren Kirsten Thorup debuterer nu som teaterdramatiker med et stykke om hjemmesygersker. Det uropføres på Teamteatret i Herning. Efter at regeringen i går overlevede dagsordenkrisen i Folketinget, regeringen og de radikale er nu enige om hovedlinjerne. God aften, TV-avisen fredag den 22. januar. Statsminister Poul Schlüter erkendte i dag, at der har været meget splid i regeringen, men nu er der enighed om sammenhold efter dagens forsoningsmøde i statsministeriet. I fremtiden udtaler enhver minister sig på hele regeringens vegne, siger statsministeren. Sollys kan dræbe insekter. Amerikanske forskere bekæmper skadedyr på en måde, de selv kalder revolutionerende. Men først til eftermiddagens T-møde i statsministeriet. God aften igen. Her er så TV-avisen med 10 minutters nyheder. Danske elforbrugere kommer ikke til at betale en gevinst til udenlandske spekulanter, siger energiministeren. De udenlandske aktieopkøb i elselskabet Seas blev drøftet i dag i Folketingets energiudvalg. Skibe med farlige laster skal nu have lås ombord, når de sejler igennem de danske farvande. Og i Kina deltog over 1 million mennesker, og nu også de kinesiske arbejdere i demonstrationerne, der også i dag har præget topmødet Sovjet-Kina. Regeringen er parat til at stramme elforsyningsloven, så det ikke lykkes for udenlandske aktieopkøbere. De danske gidsler er på vej ud af Irak og ventes til Danmark i morgen aften. Og også de mange andre gidsler fra de andre lande er på vej ud af Irak. God aften, det er TV-avisen søndag den 9. december. De højere lønnede statsansatte skal ikke have mere løn, siger finansministeren. Det er urimeligt, siger de ansattes organisation. I Blekingegade-sagen er man nu nået til sagens højdepunkt, kuppet i Købmagergade. I morgen rulles det blodige røveri op i landsretten. Og så er julefrokosterne over os. TV-avisen har været med på en helt speciel busrute for folk, der vil slippe for at køre spritkørsel. De danske gidsler...
75.000 telefonabonnenter i KTAS har bedt om at få spærret for opkald til service 900. De frygter forkerte regninger. EF lancerer informationskampagne under de olympiske lege. Propaganda, siger kritikere. God aften, det er TV-avisen. Nattens skibsforlis syd for Åland har kostet op imod 850 livet. Det er den værste skibskatastrofe i Europa i fredstid. 42 er fundet omkommet, 796 savnes, omkring 100 er reddet. God aften, TV-avisen med en times nyheder koncentreret om færgekatastrofen i Østersøen i nat. Togkatastrofe i Nordtyskland. Omkring 100 dræbte og over 300 sårede, da Tysklands hurtigste tog torpederede en bro. Nedtur for børnefamilierne. Regeringens pinsepakke vil ramme børnene og deres institutioner hårdt, advarer kommunerne. Det er godt, min dreng. Det er vigtigt at kunne sproget. Skuespilleren Poul Bundgaard er død. Den populære stjerne var midt i optagelserne til den sidste Olsenbande-film. God aften her, onsdagens første TV-avis. Vi begynder i Tyskland, som i dag blev ramt af efterkrigstidens største togkatastrofe. Orkanen er nu nået over Storebælt med kurs mod Bornholm. Vindstød på op mod 200 km i timen river tage af huse, vælter træer og elmaster og forårsager mange trafikuheld. Alle broer er lukket, de fleste færger og flyruter ligger også stille. Og politiet i Sønderjylland, på Fyn, Lolland Falster og Sjælland advarer folk mod at gå udenfor. En bevæget statsminister må indse, at hans far var nazist. I disse minutter lander en amerikansk rumsonde på Mars. Den skal finde ud af, om der er vand på vores røde nabo. Her er TV-avisen på en stormfuld fredag god aften. CD vil med i en borgerlig regering med Venstre, men ikke uden krav. Så er det slut for Uffe. Han og 27 andre MF'er er ved at pakke deres kontor. Der er konkurrence om at korrekse vores dansk. Hele 3 retskrivningsordbøger på vej. Danmark er et slaraffenland for pædofile, det siger en far, hvis 3-årig søn i flere år blev misbrugt af en mandlig pædagog. Mød ham i 19 direkte. God aften, her er TV-avisen i nye klæder. Fra i dag sender vi nemlig alle vores nye nyhedsudsendelser fra nyhedsstudiet her. Advarsel til boligejere. Stigende rente kan koste dyrt for folk med flekslån. Hjælp på vej til tusinder af syge danskere. Museskader kan nu udløse flere erstatninger. Hyl og skrig. I dag ringede kirkeklokkerne for megafilmstjernen Tom Cruise. Lørdag den 18. november 2006. Vi er klar med Danmarks historiens sidste TV-avis her fra TV-byen. Lige nu, direkte fra DR-byen i Ørestaden, får du den nye TV-avis, præsenteret af Jeppe Nybro. Søndag den 19. november 2006. En historisk dag for TV-avisen. Velkommen indenfor. Et tilbud fra statsministeren til alle offentligt ansatte. Løb endnu hurtigere, så får du mere i løn. En ulykkelig datter. Moren er ved at dø på grund af ventetid. Vi skal vente så længe. Der er gang i de spidse nåle over hele landet. De unge er vilde med tatoveringer. Velkommen til vores nye flotte hus. Fra i dag får du Danmarks bedste tv-nyheder her fra DR-byen på Amager. Vi er klar med TV-avisen. Nu først TV-avisen med Claus Bundgaard Poulsen. Dansk Folkeparti har et andet menneskesyn,
og en anden holdning til sine medmennesker, end man har i regeringen og i Venstre. Ja, deltagerne her i Dansk Folkepartis landsmøde egner sig ikke til at komme med i regering, mener mange lokalformænd i Venstre og Konservative. I en helt ny DR-rundringning foretrækker de fleste Liberal Alliance som eventuelt tredje regeringsparti. Jamen, så vil jeg foretrække Liberal Alliance. Baglandet, de lokale partiformænd i både Venstre og de Konservative, de vender ryggen til et egentligt regeringssamarbejde med Dansk Folkeparti. TV-avisen, som kommer her, præsenteret af Tine Götzsche. Afpresning og beskyttelsespenge er blevet så stort et problem for de københavnske værtshusejere, at de vil have det kortlagt. I dag mødtes de med politiet. Vi alle sammen skal stå sammen om det her. Det er jo fra højst til lavest, ikke? God aften. Danmarks nye F-35 kampfly risikerer at blive 11 milliarder kroner dyrere end beregnet. Det er konklusionen i en ny amerikansk rapport. Der er så mange fejl med det, at man ville have dræbt det, hvis ikke det var, fordi det var, der allerede var investeret så meget i det. God aften. Udgifterne til det nye F-35 kampfly risikerer at løbe løbs. Og lige nu, her på DR1, er det tid til TV-avisen med Ask Rostrup. Det internationale pres vokser på Danske Bank i kølvandet på den omfattende hvidvaskskandale i bankens estiske filial. Nu er de amerikanske myndigheder officielt gået ind i en efterforskning af sagen. American investigators have had a history of imposing very large punishing fines on banks. God aften. Ja, den her hvidvasksag i Estland, den bliver altså ved med at sprede sig internationalt. Endelig at komme ud for fire vægge og komme ud og se folk og være sammen. Genåbningen har nået nye højder i dag, hvor blandt andet caféer og restauranter igen kan have kunder i stolene. Og samtidig diskuterer politikerne yderligere skridt mod en mere normal hverdag. Over 500.000 er færdigvaccineret. Det betyder altså, at de, der er allermest udsatte, dem har vi passet på. Det giver mere plads. Og så siger jeg god aften og velkommen til TV-avisen. Klokken er blevet 12. Det betyder, at vi skal have et kort nyhedsoverblik. Velkommen til. Det vækker kritik fra flere eksperter og organisationer, at regeringen melder sig klar til at hente en 4-årig dansk pige hjem fra en syrisk fangelejr uden sin mor. Nemkontosystemet skal undersøges yderligere. Det er meldingen fra finansminister Nicolai Wammen efter en redegørelse er landet på hans bord om håndtering af svindel med NemID og Nemkonto. Jeg mener, at der er brug for, at vi passer bedre på borgerne, end vi har kunne gøre hidtil. Ventetiderne til at få fertilitetsbehandling er steget kraftigt under coronapandemien. Flere partier mener nu, at der skal hjælp til fertilitetsområdet, så ventelisterne kan bringes ned. Når vi netop ved, at ventetid er en meget afgørende faktor for de her bare der i fertilitetsbehandling, jamen så er det på ingen måde rimeligt. Regeringen får i dag masser af kritik.